du en engel? Ser du hernede på jorden, der er vi mange forskellige slags sjæle, som er her. Og vi har hver vores job, og vi agerer på forskellige måder hernede. Og jeg har lagt mærke til, at der er en speciel type mennesker, som jeg vil kalde engle. Og måske er du en af dem. Et englemenneske er et menneske, som er meget sensitiv, og som er virkelig, virkelig dygtig til at mærke, hvordan andre mennesker har det. Og de er typisk også smukke, de er kreative, de er gode til at sætte sig ind i andre menneskers følelser, men også mange typer energier. Det der er med englemennesker, det er, at fordi de lyser så meget op i mørket, så kan de godt være magneter for alt muligt svær energi. Så de kan have nogle ret hårde liv hernede. Men lidt ligesom en sommerfugl er meget, meget fin, og man vil tænke sensitiv, så er englemennesker super stærke indeni. En sommerfugl kan flyve fra Nordamerika til Sydamerika på sine fine vinger. Og englemenneskerne, man skal slet ikke tage fejl af, at de inderst inde er super stærke. Så hvis du er et englemenneske, så vil du måske lægge mærke til, at du måske ikke har en mening om så meget, men det er heller ikke rigtigt det, der er dit job, at have en mening om alt muligt og være en ledertype. Nej, dit job er måske mere at sørge for, at alle mennesker har det godt og lyse med det fine lys, som du kan lyse med. Men du vil måske også opleve, at dit liv har været rigtig hårdt og måske er hårdt. Men jeg synes, at det er så vigtigt for jer englemennesker at vide, at I er noget af det allerfineste, vi har hernede på jorden. I er smukke, og vi har alle sammen brug for jeres lys. I skal bare huske at passe rigtig godt på jer selv. Så hvis du er et englemenneske, vær rigtig stolt af dig selv. Vi er glade for, at du er her. God dag.